Walt Disney Pictures præsenterer det klassiske eventyr om den smukke unge pige, som bliver venner med det mystiske udyr. Han er virkelig rar og venlig. Men trods deres forskellighed, finder de noget særligt hos hinanden. Jeg vidste, det virkede! Fra skaberne af Den Lille Havfrue kommer nu endnu en vidunderlig tegnefilm. Fyldt med nye sjove figurer og ægte Disney-underholdning. Biograffilmen Skønheden og Udyret. Glæd dig! Walt Disney Home Video præsenterer en verden fyldt med magi, som nu kan blive din for evigt. Nu kan en af de mest efterspurgte film nogensinde endelig blive din. Hvem er hun? Kender vi hende? Walt Disneys vidunderlige klassiker Askepot udgives nu på video, dog kun i en begrænset periode. En uforglemmelig oplevelse, som hele familien kan se igen og igen. Med et galleri af Disney-figurer, som man ikke kan andet end forelske sig i på ny. En fortryllende fe-gudmor. De jaloux stedsøstre. Den onde stemor. Og den mest elskelige samling drillagtige mus, man kan forestille sig. Og den smukke unge prins, som finder kærligheden sammen med Askepot. En vidunderlig film fyldt med musik, dramatik og fortryllende magi. Et eventyr for hele familien. Walt Disneys klassiker Askepot kan nu blive din ejendom for evigt. Walt Disney inviterer dig med til landet, hvor fiskene kan tale, hvor løverne er venlige, og hvor kun fantasien sætter grænser for, hvad der kan ske. Et lille blink med øjet, og eventyret og trylleriet er i luften. Angela Lansbury er stjernen i denne musikalske historie, fyldt med højt humør og overraskelser. Walt Disneys Oscar-vinder, filmen Hokus Pokus Kosteskaft. Tag med på et besøg hos alle dyrene i 100-meterskoven ved juletid. Et brev til julemanden bliver sendt afsted, men forsvinder. Så Peter Plys beslutter at forsøge at redde julen for alle sine venner. Oplev glæden ved at give sammen med den herlige bamsebjørn i 100-meterskoven. Alle, der holder af Peter Plys, kan glæde sig til disse vidunderlige julehistorier. En oplagt julegaveidé for hele familien. Der er liv og løjer i luften, når vennerne fra Capsucette går på vingerne og suser højt op i det himmelblå. Walt Disney præsenterer Baloo, Kong Louie og den onde Shere Khan sammen med deres nye højtflyvende venner i en serie fyldt med spænding og dramatik. Luftens helte. Det herligste, skøreste og morsomste flyverteam i verden. Det er ægte Disney-underholdning fra først til sidst. Disneys Luftens Helte. Yahoo!